Det her er verdens mest fantastiske lille Offeline. Offeline, hun er blot 11 måneder gammel. Hun er simpelthen på scenen. Hun er bare sjov, smuk og super, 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 super pæn. Offeline, hun er virkelig en dejlig pige, og hun er også en, som elsker ud at leve, så hun skal ulte lidt hus med din have. Hun er en af de mest kælende katte, vi har nogensinde haft i vores dyreværelse. Hun kan også godt lide andre katte, så hun vil elske at gå ud til din kattevand. Men kom hurtigt og hente Feline. Hun fortjener virkelig, virkelig, virkelig verdens dejligste hjem.